Jamen, så bliver det til en ny fisketur. Nu er jeg kørt ned til Kongshøj Strand Camping, hvor konen har sat mig af, så vil jeg egentlig gå kysten til Torup. Så det jeg kommer til at gå, jamen det er jo egentlig stykket, som er ned fra campingpladsen her, og så ned til Torup Strand Camping. Og det er jo helt perfekt. Det er jo rundt Kløverhagen, som er en af mine yndlingsfiskespots. Så det skal jo nok blive godt. Det var her trappen var. Så nu vil jeg gå ned her og lave lidt badekarsfiskeri hele vejen rundt. Jeg skal nok lige smide kort ind her, så I kan se, hvordan det er. Så se med. Jamen, som sagt, jeg er blevet sat af i Kongshøj Camping. Og nu vil jeg gå nordpå af kysten til Torup Camping. Så det er 3,5 kilometers gang med spindstangen. Så halvvejs der kommer jeg forbi Kløverhagen. Den ved I jo godt hvad er, hvis I har set mine videoer. Jeg har stadigvæk den lille spindstang med, hvor jeg har fået sat min fireline på. Den kører som en drøm. Det eneste der ikke kører som en drøm, det er OGP-woblerne. De er godt nok hårde ved linen. Jeg har lige mistet den OGP-wobbler, jeg fiskede med i formiddag, som jeg fangede en fisk på. Og det er simpelthen fordi, at den slider simpelthen linen over. Og det er samme line, monolin, som jeg altid bruger, 0,32. Og jeg bruger den samme til alle mine savage-skier, jeg har fisket. Jamen, dag ud af dagen. Og jeg har måske skiftet monolin hver 5. 6. tur. Og jeg har aldrig haft problemer med mine savage-skier gennemløbere. Men det her, det var lige så tydeligt på monofillinen, at den var simpelthen bare slidt over. Den var fuldstændig mat og overslidt. Det har jeg aldrig oplevet med savage-ski og wobbler. Jeg ved ikke, om de her OGP, de er dårlige støbemateriale indvendige, eller de bare er for grove ved linen. Jeg bruger godt nok mono, så er der mange, der vil sige, jamen, hvorfor bruger du ikke bare fluorocarbon? Jamen, det kunne jeg også sagtens sætte på. Men hvorfor skulle det være nødvendigt, når monolin har virket dag ud af dag ind det sidste år? Men jeg har sat nye OGP-wobbler på. Så knægten han er heldigvis 2 med til mig ude fra Harald Skrald. Så jeg har sat sådan en grøn og hvid med en lille rød UV-bot. Jamen, så kommer abokasirwobleren på igen. Jeg har lige mistet begge mine OGP. Det er simpelthen bliver bare slidt over linen. Det har jeg aldrig været ude for. Det er godt nok helt utroligt. De må være meget ro ind i de gennemløbere. Jeg ved ikke, om det kun er fluorocarbon, der duer på dem, men I kan jo lige smide en kommentar, hvis der er nogen af jer, der fisker med OGP-wobbler og har fordele og ulemper med dem. Men smid gerne en kommentar. Det er da lidt træls. Det var lige 2 gange 65 kroner og lige ud af vinduet. Men så kom jeg rundt i hjørnet. Jeg har lige gået rundt i hjørnet her. Det er jo Kløverhagen, der ligger her. Og så lige drejer mig rundt. Jamen, så er det Torup Strand, der er hen i enden. Så her om 500 meter. Så er jeg egentlig hen, hvor jeg plejer at slutte, når jeg går til Torup Strand på Kløverhagen og går tilbage her igen. Så nu er jeg snart på vante kyster. Det er jo rigtig fint her syd for Klæverhøen, eller Kløverhagen. Det var meget lavt. Der er meget kløvertang. Det må være rigtig ideelt for fluestangen. Jeg tror næste gang vinden er i CDS, jamen så er det her, jeg skal ned med min fluestang. Så skal jeg simpelthen hele vejen herned. Jamen, det var den gode tur med spændekæppen. Fra Kongshøj Strand Camping til Torup Strand Camping. Jeg ved ikke, hvor langt der er der. 2,5 km? 3 km? 3,5? Ja, cirka 3 vil jeg sige. Jeg fik nogle følgere. Der var faktisk flest nede på kysten, ned mod Kongshøj. Efter jeg kom rundt hjørnet nede ved Kløverhagen. Jamen, der var ingen fisk.
Der var fuldstændig dødt lige siden. Så det var ikke så spændende. Men nu prøvede jeg at gå turen. Og det kan man godt gøre på en 2, maks. 3 timer. Uden problemer. Så kan man få en til at sætte sig af ved Kongshøj Strand Camping. Og så gå til Torup. Jamen så har man det fedeste fiskevand hele vejen. Det skal bare give fisk, men det gjorde det ikke. Men simpelthen en anden gang.